dag i den lukkede gruppe viser vi en rigtig lang film med Bibs og Cindy, hvor vi er på jagt og hvor vi ser på forskellige situationer, der kan opstå. Her er Bibs for eksempel sendt ud og eftersøge en anskydning, som er løbet ud i efterafgrøderne. Og I kan se, hun har den. Hun står og dutter efter den, indtil hun rent faktisk dutter på selve fuglen, så hun kan følge den til dørs og bringe den hjem. Det er noget, hun har lært sig selv, og jeg ser tit de erfarne hunde søge på denne måde, når de finder en fugl, der trykker sig. Her har Bibs også fundet en fugl, der ligger og trykker. Forskellen er bare, at den her fugl ikke er skudt. Bibs har nemlig stand, og på kommando, så letter hun den her fugl. Vi er ude af efterrapportere her, og det er også en måde, hun har lært sig igennem flere sæsoner, at markere over for mig, at der er forskel på de levende fugle og de anskudte fugle.